Rigtig hjertelig velkommen til åbningen af museets store særudstilling Axel Salto, Stentøjsmesteren. Det er en dag, hvor vi i første omgang jo åbner den store retrospektive udstilling af Saltos keramiske livsværk, og hvor vi sidenhen kl. 16 åbner særudstillingen Talisman Magiske Objekter, skabt af kunstnergruppen Versus. Så bliv endelig hængende, kære venner, på klæde hele dagen og få det hele med. Og brug endelig tiden indimellem til også at se den sidste åbningsudstilling, Vejstrups Valg, som man allerede nu kan opleve i kælderetagen over i vores gamle hovedhus. Udstillingen Axel Salto, Stentøjsmesteren, er den største udstilling nogensinde med den verdensberømte danske kunstners keramiske livsværk. Museet råder i dag over ca. 180 saltoværker af porcelæn og stentøj fra Royal Copenhagen og private samlere. Der er også en lang række originaltegninger, noter og skitser, som giver et unikt indblik i, hvordan Salto arbejdede med former og glasur. Axel Salto, der levede fra 1889 til 1961, var oprindeligt uddannet på Det Kongelige Danske Kunstakademi og satsede i første omgang på en karriere inden for malerkunsten. Men det blev ved keramikken eller stentøjet, han opnåede berømmelsen både herhjemme og internationalt. Som kunstner var han meget inspireret af naturens former. Det ses tydeligt både i den riflede og den knuppede og den spirende stil, som er så karakteristisk for hans arbejde. Kraftens kerne fra 50'erne er glaseret stentøj og 129 cm høj. Kraftens kage er chokolade og 82 cm høj, skabt af konditor Line Oxholm i anledning af åbningen. Her kan gæsterne nyde et stykke i pausen indtil åbningen af den næste udstilling, Talisman. Kære alle, hjertelig velkommen til en helt anden verden. En verden fuld af mystik, tro og overtro, skabt af kunstnergruppen Versus. Mørke hemmeligheder, drømmefangere, livstræ, favn din indre dæmon, forandring, dans med dine sanser, empati, mod. Jeg våg at se det hele. Dette er blot nogle af titlerne på de enkle værker i gruppens aktuelle installation Talisman Magiske Objekter. Kunstnergruppen Versus skaber en total installation, der iscenesætter deres keramiske objekter i et sammenhængende kunstværk. Gennem scenografi og arbejde med lys og skygge vil publikum blive inviteret ind i et univers, der understreger objekternes magiske karakterer og giver beskueren en flerdimensionel oplevelse. Camilla, talisman, det er jo noget med magi og sådan noget. Men hvad er magi egentlig for jer? Jeg tror, magi, det har rigtig noget med at skabe i virkeligheden. Altså, det at skabe noget, det er meget noget, der har med magi for os at gøre. Men det er også noget med, at objekter kan tillægges en magi. Så de ting, vi har arbejdet med i vores tidligere udstillinger, har faktisk alle sammen været ting. Nu er vi jo alle sammen keramisk uddannet, og det er jo det, der er vores fælles baggrund, og det er den måde, vi har mødt hinanden. Så det er det her med at skabe ud fra det her keramiske materiale, lave objekter, som bliver tillagt en betydning, men det er en psykologisk betydning. Det er meget det, vores værker har haft hele tiden. Så der, hvor man kan sige magi, jo, men det er måske i virkeligheden bare den magi, der findes i os selv. Altså troen på den magi, der findes i en selv som menneske. Vi har lavet et fælles idégrundlag, som vi bruger lang tid på at diskutere igennem. Og så ud fra det går vi ud og skaber hver især på vores værksteder. Så vi har taget udgangspunkt i ting, som vi hver især føler har en eller anden personlig betydning for os. Så der kan være en isbjørn, som der står her bagved, som er Mariko fra gruppen, som har både en stærk følelse af den her bjørn, som hun har haft hos sig som barn, som et kæledyr, både som noget trygt og noget, man sådan, men samtidig også noget, som sådan, bjørnen har også den her symbolik som noget, der virkelig har en kraft og en energi. Så på den måde har hun sådan valgt at arbejde med det.
eller som Leas ting her bagved, som hedder rødt organ, som er jo henledt til et hjerte. Men samtidig har den her lidt krøllede, sådan indpakkede facon. Og det er alt sammen ting, som sådan påvirker os personligt på et eller andet plan, som vi prøver at udtrykke gennem vores objekter.